En af de nye ting, vi har fået hjem fra Kong, er det her aktivitetslegetøj, som både kan bruges til aktivitet, men også kan bruges som foderdispenser. Det der er med det, det er, at man kan åbne det. Sådan. Og indeni er der forskellige lommer, man kan putte godbidder eller foder ned i. Det er et slidstærkt materiale, så der er mange hunde, der kan få rigtig glæde af det, og det kan både bruges til voksne og til valpe. Man kan både bruge det, så man lægger det ud åben, sådan her, eller man kan også putte godbidderne i, folde dem sammen, og så give hunden den udfordring at skulle åbne det selv.